lang tid har vi? Minut 14 sidste gang. Kom så. Opløb på 50. Kom så, kom så, kom så. Yes. Så giver vi min hånd. Sådan, skat. Vi har fra Per og Peter, som har kørt og ført løbet hele vejen igennem, en samlet tid på, det var Per Christensen, der løb med sejren for Odder Cykelklub med en samlet tid på 1:51.34, og Peter Falk Jensen på anden plads med 1:51.37. Og så kommer tredjepladsen ind her. Okay. Men de kan sgu køre på cykel. Ja, det kan sgu. Så kan de være nok så gamle. Præcis. Det er det, det handler om. Nej, det finder de ud af engang. Ja, det må man formode.